Hej, velkommen til. Vi skal lige snakke om et program, der hedder 531 i dag, som Jim Wendler han har lavet for en del år siden. Han var træt af at komme ind i styrketræningslokalet og så tænke over al mulig styrketræningsteori. Han ville bare have et program, som gjorde ham stærk. Så det lavede han så programmet 531. Han har så revideret det en lille smule med en bog, der er kommet lidt senere, der hedder Beyond 531. Og det er nogle af de idéer, vi kommer til at prøve på og gennemgå nu, og så afprøve i praksis senere. Så det her det handler altså om 531 med Jim Wendler. Når man snakker om Jim Wendler, så kan man ikke undgå, at man kommer til at bande en lille smule, fordi han er en sej gut. Soldiers fight for our country with pieces of steel stuck in them. Why can't you get your act together and do some squats? Det er det typiske citat fra Jim Wendler. I kan også se, at det er en stor gut, så han er en ren powerløfter. Men man kommer selvfølgelig ikke til at se ud som ham bare lige overnight, fordi man laver det her program. Så det er altså et godt program for alle, der gerne vil være stærke. Han har et andet favorit citat her. One of my favorite excuses from the mediocre army when defending their shitty numbers when compared to strong lifters is, if I didn't have a job and lifting was my job, I'd get strong too. No, you wouldn't. You'd be playing Xbox all day, engrossed in reality TV and sleeping until noon. You're weak because you're weak. Så det her det er meget typisk for den måde, Jim Wendler han udtaler sig på. Han er også rigtig godt tilfreds med sit eget program. Så det her det er noget, han synes, man skal gøre, og derfor har han lavet programmet Make time for it, just get it done. Nobody ever got strong or got in shape by thinking about it. They did it. Og det er jo noget af det, der er væsentligst inden for styrketræning, det er, at man faktisk får gjort tingene, og man får gjort det uge efter uge efter uge efter uge. Det er ikke nok bare at hoppe på en eller anden tilfældig program. Det er ikke nok bare at finde en workout. Og det er noget af det, han går op i det her program, at det er et program, man kan følge, og han har fulgt det selv i over 20 år nu. You want science and studies? Fuck you. I got scars and blood and vomit. Han træner hårdt, men han ved også, at det kræver, at man holder pause. Så det her, det er faktisk hovedessensen i Jim Wendlers program. Det er, at man skal træne 4 gange om ugen. Man skal bruge store basisøvelser. Man skal starte med relativt let vægt. Man skal gå langsomt frem, og så skal man slå PR. Og det der med at starte let, og det med at gå langsomt frem, det er 2 af de ting, som han mener er problemet med de fleste, der gerne vil være stærke. Det er, at man skynder sig alt for hurtigt og vil løfte alt for meget. Så han har lavet et program, hvor at man har muligheden for at gå langsomt frem. Og det er et program, som er meget præcist programmeret. Det kommer vi tilbage til lige om lidt. Så hvilke 4 basisøvelser tænker I, at Jim Wendler han bruger i sit 531-program? Brug lige 10 sekunder på at tænke her. Og svaret kommer så her. Det er selvfølgelig squat, bænkpres, deadlift og military press. Dem skal man udføre eksplosivt og kontrolleret sænke dem igen. Så det er sådan, han forestiller sig, at det er de vigtigste øvelser, man skal bruge i sit program. Og alle de her 4 øvelser, de er altid programmeret som det første øvelse, man skal lave, og så har han en bestemt måde, man skal gøre det på. Vi kommer til at gøre det også med de her øvelser. Vi justerer bænkpres over til at lave noget floor press, men så er det dem her, vi også kommer til at køre. Og igen, Jim Wendlers træningsfilosofi, den ser nogenlunde sådan her ud. Eat a ton of protein, squat heavy, push heavy objects, have sex and love life. Så jeg synes ikke, at vi kan undvære nogle af de her citater, når vi snakker om Jim Wendler. Men nu kommer vi til, det er altså de her 4 store øvelser, og det skal man gøre ud fra den her formular. Så i første uge, der kører man 3 sæt med 5 gentagelser på en given procent af sin 1 RM. I anden uge kører man 3x3 gentagelser ud fra en given procentdel. Og i sidste uge kører man 3x5, så kører man 3, og så kører man 1. I fjerde uge er det så deload. Og så kører man egentlig programmet forfra bagefter. Og I kan se her, jeg har skrevet, der er
nøjagtig procent progression, man skal køre fra gang til gang, baseret på sin styrke lige nu. Og fra den styrke lige nu, der siger vi, at vores træningsmax, altså vores training max, det er 90% af vores 1RM. Så når nu vi har regnet vores træning ud, så bruger vi altså 90% af det. Og det skal nok blive tungt nok alligevel. Men det kommer vi også tilbage til lige om lidt her. Hvis man lige skal sætte det i et skema her, så kan I se, at vi begynder med vores træningsmax, altså 90% af 1RM. Det sætter vi ind i skema, og så regner vi det ud. Så i første uge, som I kan se her, der kører vi altså, i første sæt kører vi 3. Der er der lige en fejl her. For vi kører 5. I første uge kører vi altså 5 gentagelser med 65%, 5 gentagelser med 75%, og i sidste sæt kører vi 5 gentagelser med 85% af vores 1RM. Og når nu der er så 5 plus, så er det fordi i det her sæt, der skal det være all out. Så det vil sige, at man tager så mange, som man overhovedet kan. Hvis nu du har 6 gentagelser, så tager du det. Hvis det er 5, så stopper du bare der. Så her vil han gerne have, at man prøver at sætte sin PR i reps hver gang. Så kommer vi til uge 2, så er procenterne blevet højere. Til gengæld er gentagelserne gået lidt ned, så vi øger altså intensiteten og sænker volumen. Men det samme er gældende for sidste sæt her. Vi retter lige de her par fejl her, der lige er snittet ind her. Så er det i uge 3, så kommer vi så til den tunge uge. Der kører vi 5 gange 75, 3 gange 85, og så kører vi et sæt med 95, hvor vi bare skal have en gentagelse. Men hvis vi kan tage flere, så gør vi det. Og så i uge 4, noget af det, der er rigtig vigtigt i hans programmering, det er, at så er der deload. Det vil sige, at man tager en lavere vægt. Så den her uge bruger man altså på at komme sig igen, inden man så tilføjer 2,5 kilo for alle overkropsøvelserne, og 5 kilo for alle underkropsøvelserne. Og så går man egentlig i gang med samme cyklus igen derhenad. Og når man gør det her over mange gange, så bliver man stærkere derhenad. Det er ikke et program, der er lavet, fordi man skal være stærk om en uge. Det er et program, der er lavet, fordi man skal blive stærkere hele livet. Så det er altså hans program her. Så når nu han skriver det her, these specific instructions for 1RM percentages and monthly progression are what's set 531 apart from less useful systems. When I see a program that says 3 sets of 8 reps, that's the stupidest fucking thing ever. Så igen et klassisk Jim Wendler citat. Når nu vi skal lave et program, mener han, så har vi altså brug for at vide nøjagtigt, hvad vores 1RM og hvilke procenter vi kører fra. Det er ikke nok bare at have sådan 3 gange 8. Så her bliver det altså meget mere præcist end nogle af de andre programmeringstyper, vi har prøvet at lege lidt med. Så det her det er også essensen. Der er et mål per workout. Der er progression, det er skrevet ind i programmet, så man ved lige nøjagtigt, hvad man skal. Jeg skal vist lige have fjernet mig hernede her. Og så skal det være simpelt at følge. Så det er faktisk det, Jim Wendler han går allermest op i. Det her det skal være simpelt at følge os. Så progressionen er jo skrevet ind. Progressionen kommer jo i, at procenterne går op fra uge til uge, og at vi efter en uge, eller efter en cyklus på en måned, så tilføjer vi altså vægt på stang til alle sammen. Så har han en ting, han har tilføjet i Beyond 531. I starten var det her ting ikke med, men de er så kommet med. Han har indført det, han kalder et joker-sæt. Og joker-sæt er rigtig vigtigt. Det gør man så fortjent til. Hvis nu man slår en PR i sin træning, altså man gør det bedste, som man nogensinde har gjort med reps, og man føler sig virkelig ovenpå, så tager man et joker-sæt. Og der ligger man så nogle kilo på stangen, 5% typisk, og så prøver man at så køre det samme antal gentagelser med
sit jokersæt, som der er i programmet for det sidste sæt. Så jokersæt er altså noget, man virkelig gør sig fortjent til, hvis man har dagen, hvor alt det bare spiller. Så det er også en måde, han har lagt ind i programmet, sådan en autoregulering. Fordi nogle dage er man stærk, nogle dage er man knap så stærk. Så den her autoregulering, han har altså lagt ind i programmet, blandt andet med jokersæt. Der er mange, der misforstår jokersæt og tænker, det er noget med, jeg skal nå hver gang. Det er altså kun noget, man skal nå, når man virkelig har dagen. Ellers så skal jokersæt ikke være med. Og så har han, for at øge volumen en lille smule, så har han så kørt first set last. Det vil sige det første sæt, man kører i sin workout. Det vil så i første uge sige 65%. Det kører man så med alle de gentagelser, man kan til sidst. Så først kører man altså 65% gange 5, 75% gange 5, 85% gange 5 plus så mange, som man overhovedet kan tage. Hvis nu man virkelig har dagen, så tager man et jokersæt, eller 2, hvor man lægger 5% på af kilo. Og så skal man have mindst op på 5 reps her. Og så slutter man så af, uanset om man har dagen eller ej, med et sæt, hvor man tager as many reps as possible, et AMRAP-sæt, så mange gentagelser som muligt, med 65% igen, hvis det var uge 1. Så det er altså jokersæt og first set last, og jokersæt er selvfølgelig fordi, at man så vil kunne komme til at gå hurtigere frem i sin træning med at få løftet noget tungere. First set last er, hvis nu man har kroppen til det, first set last er så for at få øget volumen lidt, fordi måske var der lidt volumen i hans oprindelige program. Så det er 2 ting, han er begyndt at arbejde med, især hvis nu man ikke er avanceret. De her ting findes ikke i first set last, findes ikke i det avancerede program. Success comes to those who persevere, not to those who complain and give up. Og det er jo noget, man virkelig kan tage med ind i styrkerummet. Det skal være tungt, og det skal være hårdt, når man laver det. Så egentlig, så kan vi sige, at Tim Wendler, vi kører squat, bænkpres, dødløft og military press. Det er Tim Wendlers program. Man kører hver øvelse 1 gang om ugen. Man kører efter den her måde at bygge det hele op på. Og det er altså A-sættet. Pausen, den er måske 2 minutter, 2 til 3 minutter. Alt efter hvor tungt det er, den kan også være endnu længere, fordi det er styrkearbejde, vi arbejder med i A-sættet. Så kan man egentlig være færdig med sin træning. De fleste, de vil nok gerne have lidt flere øvelser. Så, og det er det, man kalder suppleringsøvelser eller accessories. Og det har han også gjort mulighed for i sit program, at man kan tage med. Så hvis I først lige bruger 10 sekunder på at tænke på, hvad for nogle favoritøvelser I egentlig har, I gerne vil have med i jeres træning. Så hvad kunne I godt tænke jer ud over de 4 øvelser? Og det næste, I så skal tænke over, det er, hvorfor tænker I egentlig, at de øvelser, de lige nøjagtigt vil være gode i jeres træning? Tim Wendler, han har en meget præcis måde at fortælle det på, med sådan nogle accessory-øvelser. Der kan være al mulig teori omkring det. Det han synes er rigtig vigtigt, det er, at det er de 4 øvelser, der er i centrum. Så who fucking cares, it's accessories. Så hvordan man lige nøjagtigt får det skruet sammen, betyder ikke så meget. Accessories er rigtig vigtige. Altså de her suppleringsøvelser er rigtig vigtige, fordi man får for at have en balanceret krop. Så på den måde kan det være, synes han, man skal have dem med. Men det er ikke det, der er centrum af træningen. Det er altså A-sættet med de 4 store øvelser. But don't go apeshit with the supplemental exercises. They should complement the training, not detract from it. You must have a very strong reason for doing an exercise. If you don't, scrap it and move on. Og det er jo selvfølgelig også derfor, jeg gerne lige vil have jer til at tænke på, hvorfor er det, at man har valgt at inkludere lige nøjagtigt den øvelse i sit program. Hvis man ikke kan finde nogen god grund til det, og have den med, jamen så find en anden øvelse, der er væsentligere for din træning. Så who fucking cares, it's just accessories. Og så skal man huske på, at det her suppleringsøvelser, de skal ikke blive trænet med den samme vildskab, som man træner de 4 store
øvelser. Man har kun en eller anden mængde af koncentration og styrke i sin krop, så derfor er det altså de 4 store, hvor man går all in. Så når man kommer til sin biceps curl eller sin rows, så har man altså en anden, så har man ikke så mange kræfter tilbage til det. Derfor skal man selvfølgelig give den gas, men altså man skal ikke gøre det med lige så stor vildskab som de her, de rigtige, de væsentligste øvelser i A-sættet. Det er ikke fordi han tænker, at man så skal slappe af. Det er bare fordi han tænker, at de fleste de bruger for få kræfter i A-sættet og tænker mere over suppleringsøvelser. Han har tænkt nogle tanker, hvordan kan man gøre det her suppleringsøvelser her, og vi kommer ikke til at gå dybden med dem her, men han har nogle forskellige måder, man kan lægge de her suppleringsøvelser ind. Og de er egentlig meget interessante. Han har boring but big. Det betyder, at man i suppleringsøvelserne prøver at lave en stor volumen af nogle øvelser, og så får man hypertrofi med det. Så han altså A-sættet er for at gøre en stærk, og så kan man bruge suppleringsøvelser for at blive stor. Så har han noget andet, han kalder triumvirate, tænker jeg det udtales. Og der er tanken egentlig, at man har 3 øvelser per træning, og de 3 øvelser giver man en gas i. Vi kommer til at prøve noget, der minder om den måde at bygge træningen op på. Og så har han den sidste, som han elsker allermest, not doing jack shit. Fordi når man har givet den gas i A-sættet, og man ikke har den store overskud eller den store tid den dag, og man har slået en PR, så kan man egentlig også godt gå hjem og sige, det var træningen for i dag, og det tager selvfølgelig ikke 3 timer, men han mener også, og der er nogen, der beskylder ham for at være doven, han mener så til gengæld dem, der bruger rigtig lang tid på sin træning, han beskylder dem for at være, for at ikke blive stærkere hen ad vejen, og man må sige, at han har jo i hvert fald formået at få en stor, stærk krop ud af den måde at træne på. Så, the pursuit of strength is not a 6-month or 1-year pursuit, it's a 30-year pursuit for me. We've got to be smart about it, but everyone wants everything right now. Og det er jo nok meget tankevækkende citat fra Jim Wendler, at de fleste, de vil jo egentlig gerne være stærke i morgen og have en ny krop i morgen. Han siger, jeg træner for livet, så jeg skal være stærk, og jeg skal kunne bevæge mig, jeg skal være mobil, også når jeg bliver gammel. Jeg har ikke brug for, at det hele det lige kommer i morgen. Jeg vil bare have konstant fremgang i min træning. Så hvis I lige sætter jer ned og lige tænker over, hvad er det egentlig for nogle main points, jeg har prøvet at skitsere i det indtil nu. Hvad er det allervigtigste for Jim Wendler? Hvad tænker I, så I vil tage med fra det, jeg lige har fortalt nu? I får lige 10 sekunder til at tænke. Ja, så 10 sekunder går hurtigt nu om dagen. Så det, der er vigtigt for Jim Wendler, det er jo, at eller han har også sat sådan nogle typiske fejl op. Så nu prøver vi at gennemgå dem her på det næste slide. Så the rookie mistakes for at følge de her 5-3-1. Den første, det er do not customize. Der er rigtig mange, der tager et eller andet program, og så har man en bedre idé, uden overhovedet at have prøvet programmet. Man synes, det man plejer at lave, det er bedre end selve programmet. Man skal ikke sige til Jim Wendler, at man har kørt 5-3-1, hvis man har lavet om i det. Man kører altså de her 3 uger, og så en deload uge. Og så kører man med de store øvelser, og man kører det efter de her procenter. Man sørger for at have styr over, hvad sin ene af dem er. Så skal du tage det. Du skal ikke gå fuldstændig apeshit, som han vil sige, med suppleringsøvelserne. Det er netop suppleringsøvelser, så det er altså i hovedsættet den største indsats, den skal lægges. Så skal du starte med de rigtige vægte. Det er ikke det, du gerne ville have kunne løftet, men det er det, du rent faktisk kan løfte, fordi så bliver progressionen rigtig, og så får du sat vægten op rigtigt. Og så skal du gå langsomt frem. Så det er altså de typiske fejl, der bliver lavet, det er, at man laver det om. Det er, at man laver alt for meget suppleringsøvelser. Man starter med for tunge vægte, og man går for hurtigt frem. Så det er de typiske fejl. Så er der nogle ting, man lige skal huske at tænke på. Man skal ikke træne mere end 2 dage i rap. Det gælder for de fleste programmer.
men det foreslår Jim Wendler også. Så hvis man har trænet 2 dage, så skal man lave noget andet den næste dag. Og det kan for eksempel være restitutionstræning. Man kan for eksempel køre nogle forskellige mobilitetsøvelser og noget let cardio. Han mener at skubbe af prowler, gå med vægtvest, lave DeFranco's Agile 8 og Limber 11, som er sådan nogle, der svarer nogenlunde til de opvarmninger, vi har prøvet. Altså lave sådan nogle ting på de her recovery days, så man træner styrketræning maks 2 dage i træk, og så skal man så få holde en pause. For uanset om det er ben eller arm, man har trænet, så har hele kroppen jo brug for at restituere og for at få bygget op. Så de 2 ting skal man huske meget på i Jim Wendlers program her. At det er det, der er væsentligt. Så hvordan ser det sådan en gang ud, som vi kommer til at afprøve også? Så det her, det er altså fra Beyond 5.3.1. Det er ikke fra det oprindelige, men fra nogle af de modifikationer, han har lavet senere. Vi kommer til at lave en opvarmning, der ligner DeFranco's Agile 8 eller Limber 11. Det er den, vi har nu, eller vi kommer til at introducere nogle nye øvelser. Det kommer I til at se. Så laver man en dynamisk øvelse, som er et spring eller et kast, for at vi vil også gerne kunne bevæge sig. På et tidspunkt i hans liv, så siger Jim Wendler, jeg var ikke stærk, men jeg kunne godt vralte op og til sådan en monolift, som man bruger i stærkmandskonkurrencer, og squatte virkelig, virkelig mange kilo, men jeg kunne nærmest ikke bevæge mig. Jeg kunne nærmest ikke hoppe eller kaste. Så derfor har han indført, at det er en god måde lige at starte det på med noget kast og nogle spring. Så kommer man til A-sættet, altså den hovedøvelsen, squat, dødløft, bænkpres eller military press. Og så går man så i gang med de ting, som man måske vil lave bagefter, hvis man nu har valgt, at man for eksempel kører nummer 2 her, og ikke kører not doing jack shit. Så vi kommer til at køre nogle accessory-øvelser, som selvfølgelig skal tilføje til hovedøvelsen for at gøre en endnu stærkere og for at gå efter nogle af svaghederne. Og så slutter man af med noget mobilitet, og så det væsentlige, det er også, at på de dage, hvor man så ikke laver noget, så laver man altså restitution, mobilitet eller cardio. Så det er ret væsentligt. Men det er sådan, vi kommer til at køre timen. Eller de par gange, vi skal have Jim Wendler. Så det der er væsentligt i 5.3.1, det er, at man kender sin RM. Den har vi regnet ud for jer. Så vi bruger de værdier i første omgang. Så laver man et program, og der bruger man sådan en online calculator. Og vi har... lad os lige se, om vi kan finde den frem her. Det kunne vi ikke helt. Så vi har lavet sådan en, der ligner nogenlunde den her. Så det er sådan, vi kommer til at køre det. Så I får et program med jeres specifikke ting. Der kan man finde alle mulige calculators, hvis I gerne vil køre det her Jim Wendler senere også. Så nu skal I lige tænke, hvad vil I tage med fra det, jeg har lige fortalt om Jim Wendler og hans 5.3.1 i jeres program? Hvordan er det forskelligt fra jeres egne programmer? Den måde, I har kørt styrketræning på. Er der noget, som I tænker, som I vil tage med fremover? Spørgsmålet er selvfølgelig lidt nemmere at svare på, når I også har prøvet det. Men han har nogle gode idéer, nogle gode citater. Det kan også bare være det, man tager med. Så lad os se, nu kommer de her citater igen. Fordi nu er vi ved at være færdige med, hvad Jim Wendler han egentlig siger. Get rid of the excess in life. The more you own, the more that owns you. Strip yourself of all things, of all the fat, and leave nothing but brain, muscles and cock. That's life. Så han bruger altså også det her styrketræning til at sige, hvorfor er det, vi har alle de her overflødige ting? Egentlig har vi bare brug for vores hjerne, vores muskler, og så vores kønsorganer. Det er måske lige voldsomt nok fra ham. Og take some accountability and raise your expectations. Så man skal egentlig bare tage sig sammen, og så skal man øge ens forventninger til en selv. Det er Jims helt klare motto.
og et af hans brugte citater også. Og så det sidste, bare lige for at samle op. Der er 3 ting, alle træningsprogrammer de skal have. Uanset hvem du laver træningsprogram til, det er, at der skal være noget styrke, så skal der være noget mobilitet, og så skal der være noget kondition og cardio. Hvis de 3 ting ikke er til stede i dit træningsprogram, så bliver du ensidig, og så kommer du ikke til at kunne bevæge dig, når du bliver gammel også. Og det ligger faktisk meget godt op af den måde, jeg tænker træning på også. Så det var altså om Jim Wendler. Jeg håber, I nød det, og vi er klar til at afprøve det ganske snart. Så I kan godt glæde jer. Det er et godt træningsprogram. Farvel. Vi ses.